Kan jeg filme hen på det der? Her på mig. Film hen på det der igen. Hen på mig. Sådan der. På bilen. Nå Michael, hvad spiser vi nu? Sandwich. Vi har lige spist pizza, og nu spiser vi sandwich. Er det rigtigt, hvad folk siger, at vi er usunde? Nej. Vi har lige drukket ingefær. Kig lige det her salat her. Kig lige, hvor meget salat der er. Spærm. Sent end aldrig, men og vi snakker kun til os selv, for vi er de eneste, der ser vores videoer. Så kan vi. Jeg hader dig. Okay. Men vi har ikke snakket indtil videre i vloggen, men det er fordi, vi ved ikke, hvad vi skal snakke om, fordi når vi snakker, så er vi aldrig os selv. Det er fordi, vi har været ude at spise. Vi har været ude at spise og sådan noget, det der, og nu vlogger vi bare lige lidt og sådan noget. Og fuck man, det er faktisk lidt mærkeligt. Nå, der er ingen folk, der kiggede alligevel. Hvorfor kigger I ikke, men? Men vi snakker ikke, fordi der er ikke noget at snakke om. Det er kun til vores egen bro, der kiggede en luder på mig. Hende der. Det er min bil. Desværre har jeg bare ikke nøglerne til den. Jeg er ved at stjæle min bil, mand. Kom tilbage med den. Hvem er det, Michael? Det er min egen nye ven. Hvad hedder han? Claus, kom her. Claus! Det er Claus 2. Det begynder helt klart at regne nu. Yeah!